I den her aflevering skal jeg besvare 5 opgaver og spørgsmål om krop og sundhed. Det første opgave, det er, at jeg skal redegøre for indens vej fra atmosfæren til den arbejdende muskel og hvad den her skal bruges til. Og som det allerførste, så hæver mellemgulvsmusklen brystkassen, sådan så der er den til undertryk, og det atmosfæriske luft skal ned i nogle små hulrum i lungerne, der hedder alveoler. Og der findes cirka 300 millioner alveoler i lungerne. Omkring alle dem slynger altså et ultrafedt blodkar. Og fra alveolerne bliver de så transporteret videre til lungekapillær gennem en proces, der hedder diffusion. Og diffusion det går ud på, at hvis du har et område med høj koncentration af stof og et område med lav koncentration af stof, bliver det flyttet over bliver det stof flyttet over området med lav koncentration. Og i lungekapillærerne, eller i alveolerne, har man høj koncentration af ilt på omkring 21%, hvor man i lungekapillærerne har det iltfedt i blodet, hvor der er selvfølgelig lavere koncentration af ilt. Og det der så sker, det er, at iltmolekylerne så slår sammen i alveolerne, og så bliver de slået ud igennem alveolevæggene over til lungekapillærerne. Og lungekapillærerne ryger så videre mod højre og venstre lungevæggen, som udmunder hjertets venstre forkom. Og så er det altså klart for at blive pumpet ud. Og fra hjertet af, hvor der er både en venstre og højre forkammer, bliver det pumpet ud til deres tilhørende hjertekammer, som så trykker blodet ud gennem den store hovedpulsåre, der hedder aorta. Og her fordeler aorta det iltholdige blod ud til de enkelte væv og organer. Og pulsårene, de forgrener sig så i det enkelte organ med muskel i talrige mindre kar, der kaldes for arterioler. Og igen forgrener de sig så i et spundet net ud til nogle kapillærer i muskelcellerne, eller omkring muskelcellerne, så muskelcellerne altid har ilt i nærheden, og ilt til rådighed. Men jeg havde tænkt mig at vise figur 55, hvor at der var et billede af lungekapillær med rød blodlegemer, men jeg kunne ikke finde det på deres hjemmeside. Og så har jeg på figur 56, den viser, at for at blodet ikke skal ryge direkte ned igennem benene til fødderne med tyngdekraften, så er der en venepumpe og nogle veneklapper. Veneklapperne de gør sådan, at blodet ikke ryger direkte ned, og venepumpen gør så, at det bliver pumpet op igen, så der ikke kommer for meget blod ned i fødderne. Og den arbejder, når man bare står sådan og tykker op på fødderne. Spørgsmål 2, det er, hvordan får kroppen brændstof, f.eks. muskelarbejde. Og der er 2 forskellige måder, hvorpå kroppen kan producere energi, altså ATP. ATP det er det eneste stof, der kan få, eller det er det eneste stof, vores muskelceller kan bruge til at få energi til at trække sig sammen. Og der er 2 måder, som kroppen kan producere ATP på. Den ene hedder anaerob energiproduktion, og den anden er aerob energiproduktion. Og anaerob energiproduktion, den er god til hurtigt og intens arbejde, f.eks. 100 meter løb, hvor at der ikke er brug for ilttilførsel. Hvorimod aerob, der kan vi se her på respirationsprocessen, at der er der brug for ilt. Og på her figur 69 kan vi også se, at der i starten af et moderat arbejde på omkring 5 minutter er et iltfrit energioverførsel ud til musklerne. Og det sker, fordi at det ofte tager et par minutter for hjernen at registrere, hvor meget ilt der er behov for
ud ved de bestemte muskelgrupper, for at kroppen kan udføre arbejdet. Så efter man så er færdig, så er der en ildgæld, som ligesom bliver betalt tilbage for, at kroppen ikke får energiunderskud. Okay. Spørgsmål 3, det er, om der er forskel på, hvor hurtigt kulhydrater kan optages i menneskekroppen. Og overordnet set er der 3 forskellige slags kulhydrater. Monosaccharider, disaccharider og polysaccharider. Monosaccharider, det er glukose og fruktose. Fruktose som frugt og glukose som der er druesukker. Det er kulhydrater, der kun har én karbonkæde. De er nemlig delt op efter, hvor mange karbonkæder de har. Disaccharider, det er så sukrose, hvidt sukker, som har 2 karbonkæder. Kulstofring. Kulstofring hedder det. Og så har vi polysacchariderne, som er stivelse og cellulose eller plantefiber. Der har flere end 2 kulstofring. Og som vi kan se, så er der jo mange flere kammerring hernede, og derfor tager det længere tid for kroppen at optage. Man kan forestille sig, at det er nogle små mænd, der sidder og klipper ringen over, indtil de alle sammen er enkeltvise glukosemolekyler. Plantefiberne kan faktisk overhovedet ikke optage til kroppen. De går direkte igennem fordøjelsessystemet, men de har stadig den vigtige egenskab, at de laver en stimulering i tarmen, der gør, at det både forebygger tarmkræft, men det også giver en mæthedsfornemmelse, som er vigtigt for kroppen. Stivelse, det kan modsat spaltes ind til en masse små glukose molekyler, og derfor kan stivelse godt optages, selvom der er så mange kulstofring. Vi lavede i en time det her lille småforsøg, hvor vi havde 3 personer til at spise noget forskellige mad. Havregryn, som er cellulose, cornflakes, som er noget stivelse, og så har vi selvfølgelig ren glukose, som er glukose, det er monosaccharid, og cornflakes, det er som sagt polysaccharid, men stivelse uden plantefiber, og havregryn, det er også en polysaccharid. Her viser forsøget, hvor lang tid det tager for kroppen at optage det kulhydrat, hvor vi kan se, at i ren glukose, der bliver det optaget forholdsvis hurtigt, hvor man allerede kan se en stor ændring i blodtrykket efter 20 minutter. Og det samme med cornflakes, hvor der er stivelse. Og forskellen på stivelsen og den ren glukose, den er så lille i realitet, at kulhydraten bliver optaget stort set lige hurtigt, og de går så hurtigt for stivelsen at blive optaget, selvom der er mange kulstofring. Hvorimod at det tager længere tid for cellulosen på grund af de fibre, der er i, som ikke kan optage. Så det viser en også tydelig forskel på, at cellulose tager noget længere tid at optage end de andre 4 skriftkulhydrater. Okay, så opgave 4, det er, at jeg skal beskrive hjertets opbygning og funktion, og hvordan den reguleres. Jeg skal vise nogle eksempler på, eller forklare, hvordan den reagerer på nogle forskellige situationer. Og ja, her kan man se, at der er både et højre og venstre forkammer, og en tilhørende hjertekammer til hver af dem. Og de har samme rytme, men i højre forkammer og hjertekammer, der kommer det iltdøde, så man sige blod fra musklerne af, og det bliver så sendt videre til lungerne for at blive iltet. Og i det venstre forkammer, der har vi det iltede blod, der igennem så bliver sendt ud til kroppen igennem nogle forskellige pulsår. Og hjertets hovedsagelige funktion er selvfølgelig at få iltet blod ud til musklerne, så vi kan arbejde, eller vi kan yde der, hvor der er brug for det. For at svare på, hvordan hjertet det regulerer sig, så fandt jeg den her side frem på ned, der hedder hjertebalance på DK.
fordi jeg ikke lige kunne huske noget stof, jeg havde i butikken, eller jeg kunne ikke finde noget i bogen heller. Jeg synes, den forklarer det meget godt. Der er det her lille billede, der viser, at der er en sammenhæng mellem behovet, kroppen og ydelsen fra hjertet af. Og de 3 forskellige måder, hjertet det kan regulere sig selv på, det er, hvor hårdt det slår, altså, som der står på kraften i hvert slag, hvor hurtigt det slår, og derved hvor effektivt det slår. Og for så at svare på, hvordan hjertet det reagerer i forskellige situationer, så lavede vi både nogle pulstest, som jeg kommer lidt til i næste opgave, og så prøver vi at se, hvordan Sakis puls vil reagere på varme og kulde. Og jeg har ikke lige taget resultater med, fordi det kan ikke vise så meget. Saki må være jeg ved ikke, iskold inden, fordi hans puls ændrede sig overhovedet ikke fra, han sad udenfor med t-shirt og indenfor med 5 jakker. Så det jo burde vise, det var, at når han sidder udenfor og fryser, så skal hjertet øge mere for at varme huden op. Og det man måske kan sige ud fra det her, det er, at i stedet for at hjertet slår hårdere eller hurtigere, så kan det være, at det har valgt kun at slå hårdere. Så ændrer pulsen sig selvfølgelig ikke, fordi det er afhængig af, hvor mange gange hjertet slår i minuttet. Men det kunne bare slå hårdere, og så kan vi ikke se det ud fra det vores resultat. Så det kunne være en lille. Så i 5. og sidste opgave, hvor jeg forklare, hvordan man finder kondital, hvad det afhænger af, har jeg valgt at tage rygmønstest som en submax-test, modsat en max-test, for eksempel kondicykel, der er noget mere præcis. Det den har gået ud på, det er, at man træder på en skamme, og hvis man er en mand, så er det en 40 cm høj skamme, og for kvinder er det 33 cm. Og så stepper man efter et metronom i 6 minutter indtil puls er konstant, og metronomet det for 5 sekunder. Og udførelsen af arbejdet kræver en vis energiopsætning, som der står her, og dermed en vis mængde ilt. Og den person, der så har den laveste puls, kan man sige er i bedst form, fordi den person kan transportere mest ilt rundt per hjerteslag. Og det man så gør for at finde den maksimale oxygenoptagelse i liter per minut, det er, at man nedskriver personens vægt og tegner en ret linje over til personens puls efter udførelsen af testen. Og heroppe har de brugt et eksempel, men vi fik det til, eller jeg lavede den her submax-test personligt, og jeg fik det til, at min puls var på 123, og jeg vejer 72. Så det passer med, at jeg havde omkring 5,1 liter per minut. Og så endte kondital ud med at være omkring 63, hvilket er noget højt. Men jeg tror, at det er på grund af den upræcise form for test, den her submax, hvor en max-test, den viser noget præcis. Så det er ens maksimale